ass ud. Jeg giver dig ass ud. Er det ikke det? Ass ud. Yeah!
Jeg synes, det har været 3 gange 5 ud af fantastisk skønhånd. Giv de 2 her en ordentlig hånd for at lave en skønhånd kamp. Det er sikkert. Udvalgt! Men i afgørelse siger, at jeg skal være på den vinder. Og med 3 stemmer mod 1. Jeg tror desværre ikke, vi er i tvivl om udfaldet. Rundt hjørne, Peter Kirkegaard! Just a couple of pussy cats, the money that I've been spending, ain't even any money. I'm just.